hejser vi flaget. Klokken er 8. Det er jo vores første togt efter en lang vinter på Laksevåg, så nu er det dejligt at komme ud. Nu proventerer vi skipet, slik at alle sammen får mat. Håber det en mye seilevær, mye vind, får litt spenning. Klatre rigg i svart dress anbefales ikke, men det var gøy det altså. Det var spennende, og jeg vil gjerne gjøre det en gang til, så jeg kommer liksom helt opp til første, hva heter det for noe? Første salingen, ja. Første salingen. Men da tror jeg skal ha på meg en bukse som ikke risikerer å sprekke i rumpa. Nu glæder jeg mig til at få overstået vinteren og komme ud og sejle med skibet. Komme ud og lave det, vi egentlig holder på med. Få sat lidt sejl og have det sjovt med medsejlerne.